Aarhus Universitets Forskningsfond har været helt unik for Aarhus Universitet, fordi den støtte, Forskningsfondet har givet forskere ved Aarhus Universitet, har gjort, at forskningen ved universitetet har kunnet løftes til meget højt internationalt niveau. I 2011 der fik Jens Seeberg og jeg den her bevilling fra AU Ideas til at lave epicenter forskning i kulturelle epidemier og social smitte. Og det har været en enormt betydningsfuld bevilling for os begge to. Og for 5 postdokker for en PhD. Og vi fik lov til at lave en udstilling på Moesgaard Museum og ansætte en kunstner til at hjælpe. Og selvom det har været en lille bevilling, så har den været af virkelig stor betydning, fordi vi har haft total frihed til at gøre sådan, som det giver mening med forskningspengene. Og det er en frihed, der er helt fantastisk, når man er forsker. I 2013 der fik jeg AUFF's PhD-pris, og det var et skulderklap, der ligesom var med til at forstærke lysten til at forfølge forskervejen. I 2015 fik jeg så en større bevilling fra AUFF NOVA, som har betydet rigtig meget for min forskerkarriere, fordi det er en bevilling, som gives til højrisikoprojekter, som traditionelt er meget vanskelige at få finansiering til. Og det har gjort, at jeg igennem de seneste 3,5 år har kunne arbejde med, hvordan man ved at stimulere kroppen med lav ilt, kan accelerere og fremme helingsprocesser, så kroppen ligesom selv bidrager til at hele sig selv, både efter skader, men også efter operationer.